kontrollere din boksning. Ja. Hold på, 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 Kom igen, kom igen. 24 sekunder. Det er roligt. Arbejde med Jeff. Du har masser af luft. Det ser fint. Kom, kom, kom. Venter på Margarine. Og venter på den. Kom igen. Jeg angriber. Op på bagen. Op på bord. Det er flot. Jeg er sendt til dig ikke et slænde. Op på bord. Ja! Lekker zand slik! Wacht, dit laat dit! Zander! Ja, dat is wat ik heb in mijn boer! In a Again! 2 seconds! Again! 2 seconds!
Vinderen af aftenens første amatør-MMA-kamp blev i blåt hjørne Alexander Lyr Hansen, Fighting.dk.